Det er sådan, at der jo i disse år er mere og mere fokus på klinisk kvalitet. Politikerne vil gerne have ikke bare mest muligt for deres penge, men også den bedst mulige kvalitet for pengene. Og det betyder, at hvis man skal have god kvalitet, så må man kende den kvalitet, man har. Det er forudsætningen for, at man kan forbedre den. Og derfor er der i disse år behov for at opsamle en meget stor mængde data om det arbejde, som læger og sygeplejersker udfører på landets hospitaler. De skal kunne sende data ind let og bekvemt fra en hvilket som helst PC på et hvilket som helst sygehus. Og til det formål har vi valgt klinisk målesystem, som netop har den egenskab, at det er webbaseret og fleksibelt, således at vi kan opsamle de data, der er behov for. Jeg arbejder på Bispebjerg Hospitals anæstesiafdeling, hvor jeg blandt andet taster KMS-skemaer ind. Jeg synes, at KMS-systemet er nemt at arbejde med. Det er et godt design, det er overskueligt, og vi har selv været med til at designe det. De data, jeg taster ind, de bliver brugt til blandt andet statistik. Så kan man trække data ud på forskellige patienter. Og endelig har det også noget med vores normering at gøre, fordi man via KMS kan se, hvor mange patienter vi bedøver. Sagen med KMS er jo, at det er meget fleksibelt. Man kan oprette felter på alle mulige måder. Man kan oprette sider, og man kan oprette mange skemaer, der hænger sammen og som refererer til hinanden. Og man kan oprette koder, der får felter til at vise sig og felter til at skjule sig, og man kan oprette koder, der udveksler data imellem skemaer og felter. Og sådan nogle ting har folk ofte ikke tænkt på, når de lavede de her planer, fordi de ikke vidste, at det var muligt. De kommer til os med nogle idéer om, hvordan deres skemaer skal se ud. Og ofte er det bare papirudfyldte skemaer, som vi så prøver på at gå igennem. Og det vi så ved, det er, hvordan KMS kan opbygges meget mere dynamisk end et papirskema kan blive. Det betyder alt i alt, at de kommer frem til et skema, som er meget bedre end det, de først havde tænkt sig, da de kom ind i samarbejde med os. Vi er glade for KMS her i afdelingen, fordi at det er et meget dynamisk værktøj. Det er et fleksibelt værktøj, der kan formes meget tæt på de behov, som vores kunder har. Nogle af databaserne er store og komplicerede, og andre er relativt små og enkle. Og det er nødvendigt, at vi kan opbygge inddateringsskemaer selv, sådan at vi fleksibelt og hurtigt kan tilgodese databasernes behov. Og det kan vi med klinisk målesystem. Ikke alene skal vi kunne oprette databaser selv, men vi skal også kunne lave skemaerne, uden at leverandøren absolut skal ind over det hver gang. Det bliver alt for besværligt og også alt for dyrt for databaserne. Vi sætter også stor pris på, at hvis der er funktionaliteter, som vi gerne vil have udviklet i KMS, og som ikke er der i forvejen, så kan vi hurtigt og let i samarbejde med leverandøren få udviklet sådan funktionaliteter, sådan at hvis databaser har særlige behov, så kan sådan behov også blive dækket ind. KMS har også den store fordel, at når vi anvender KMS som dataopsamlingssystem og de databaser, som er i KMS, så opfylder vi automatisk lovgivningens krav til opbevaring af personhenførbare data. Det brugerstyringssystem, som er indbygget i KMS, gør det også let for os at opfylde kravene til brugerstyring, således at der altid er fuld kontrol over, hvilke brugere der er adgang til systemet og hvad de laver i systemet.